Giv mig dog de reste tilbage for helvede. Så får du sidste chance, Torben, ikke? Det er kommet i radioen, mand. Nå? Det er direkte ud til kunderne. Ja, det er kunderadio. Over radio. Du skulle have været der i går, Tino. Det kørte jo simpelthen så godt, altså. Supermarkedet, kæmpe crowd, ligesom inde på plænen i Tivoli. Giv mig nu de ristede løg. Giv mig nu de ristede løg. Ja. Alle gik og sang musikken, da de kom ud på vej ud fra supermarkedet. Altså, det bliver ikke større. Har du nogensinde haft så mange betalende kunder, eller gæster, til en koncert? De skulle da bare i brusen. Der er der bare folk i brusen. Jeg tror, vi har fundet kunstneren, som ligesom passer perfekt til den her idé, til den her kampagne her, du ved. Og han er klar på det hele. Det passer ikke med mine kunstneriske mål. Man skal starte et sted. Altså folk starter, nogen har startet i Rema 1000. Jeg kan ikke det der nu mere. Jeg tror, den idé, jeg fik, den som du så ideen, og kan gå for den. Det bliver et hit. Simpelthen. Holland har ringet, Torben. Du bliver nødt til at tage ned og præsentere din tåbelige idé for dem. Og hvis ikke de hopper på den, så er jeg bange for, at du er færdig. Ja, selvfølgelig. God tur. Hallo? Hej. Er det Anker Jørgensen? Ja. Ej, hvor er det vildt. Altså, vi så dig i går Superbrusen. hen i Superbrusen. Du var så sej. Og du er mega lækker på en scene. Ja, bare bliv ved med det, du gør. Ja. Virkelig. Tak. Så. Skide godt, værsgo. Skide godt. Anker, kan du høre, der er fans nu? Er det dig, Torben? Ja, der er kommet fans. Hvad er der, Torben? Fans. Hvad? Ja, Kan du lide det? ja, det er okay. Og du er blevet stor nu. Superbrusen og fansene dernede, de var vilde med dig. Det kører nu for dig, synes jeg. Det er et eller andet, du finder på igen. Altså. Overhovedet ikke. Fanpost. Det har væltet ind med fanpost. Simpelthen nede for brusen. Nå? Og det er ikke det eneste. Udlandet. De har simpelthen hørt om dig i udlandet. Ikke? Okay. De har ringet fra udlandet ned fra fabrikken i Holland. Fabrikken? Ja, altså, pladefabrikken. Og de har sagt, at de vil gerne gå med dig. Ind og pakke tasken, og så rykker vi afsted. Nu er det real den her gang, ikke? Det er totalt real. Og nu tager vi ned og signer the deal. Og så går vi ind med plader og det hele. Så er der vist en, der er landet i udlandet. Kan man godt sige. Ja. Jeg synes også, der begynder at være lidt rockstjerner over dig, du ved. Spiller et gig, kommer i radioen derhjemme, ude at flyve. Fans vækker mig. Der er fans, der vækker, der ringer på. Fanbreve. Prøv at være åben over for det, der sker for dig lige nu. Jeg sidder her. Det er rent nok. Det er the sweet smell of success. Jeg synes mere, det lugter faktisk af løg, eller sådan en ristet løg. Eller sådan. Ja, jamen så tror jeg, vi er her. Hold her kæft, hva'? Hvad siger du så? Hva? Kan du lide det, du ser? Så er vi her kraftedeme, mand. Det ligner jo en eller anden fabrik, eller sådan noget. Ja, pladefabrik. Pladefabrik. Simpelthen, mand. Hvad er det der? Forestil dig, at det er dine skiver, der ligger på læderet af den palleløfter der. Torben, jeg tror bare, det er dig igen, der laver et eller andet. Altså, det er ikke... Jeg tror sgu ikke. Er du tilbage til strøget? Og København. Eller hvor er du på vej hen? Eller ind på pladefabrikken? I love what I hear. Der skulle bo en Anker Jørgensen her. Han siger, at han ikke kan mærke dig.